Føreren af denne bil er en 42-årig mand. En erfaren bilist. Men han vil dø, når hans bil rammer træet der. Vi ved, at hans hjul kommer ud i rabatten, men det er ikke det, der slår om ihjel. Han hiver instinktivt i ratten. Hans dæktryk er 20% for lavt. Men det er heller ikke det, der slår om ihjel. Han kæmper for at få bilen rettet op. Vejgrebet er nedsat. Men det er uden betydning på det her tidspunkt. Havde hans hastighed været 80 i stedet for 90, havde han kunne rette bilen op. I stedet endte han der.